Kørt dæmningen, vi har bare ventet siden, jeg ved ikke hvad. Og det er en umiddelbart at vurdere en rigtig god fisk. Den går bare tung, og den går bare stille og roligt. Og den går bare til siden lige så langsomt. Wow. Og nækkede den lige. Wow. Satte den fart på. Ja. Den er rigtig tung, den her. Så er det spændende. Ja. Den er god, den her. Ja. Den er sæt god. Det er gur. Det er en lule med gur. Ja, den går også bare. Den er gået cirka 10 minutter, og den går bare tungt rundt herude. Den er ikke så langt væk nu. Er du sindssyg for en fisk, mand. Er du tosset, den er stor. Ja, jeg så lige lidt af en bredside dernede. Den er kraftig og fik mig stor, mand. Er du da tosset? Spejler. Det spejler. Det spejler i hvert fald. Ja, så ramte lige line, mand. Hvad? Sig nu stille. Du tiger stille. Du tiger meget stille lige nu, Brian. Jeg må ikke sige sådan noget der. Mand, kæft hvor er den store. Er du tosset en fisk, mand? Ej! Jeg ryster. Det er helt vildt. Kom nu, baby. Kom nu. Kom nu. Kom nu. Kom nu. Kom nu. For helvede, mand. Kom nu. Kom nu op. Lad nu være. Kom nu. For helvede, stop. For helvede, mand. Kom nu.
giver ikke sådan lige op. Kom nu. Kom nu. Ja, det må man sige. Kom nu. Kom nu. Oj. Yeah. Yes! Det er den samme, som du fik. Åh, mand. 25. Er du kold nu? Ja, nu er jeg kølet ned igen. Er du tosset fisk, mand? Nej. Du prøver at komme og se dyret her. Den er bare mega stor. Helt vildt. Kæmpe lukke. Det er løgn, mand! Det er løgn! Så filmer jeg lige, når han prøver. Det er bedre dage det net der, hva'? Ja, det har det. Ja, jeg tror, jeg kan 20 meter ned til nu. De bliver bare smadret. Tosset for en fisk, mand. Det er fra, der skyder så meget op i det. Bare, De bliver også lidt. Altså. bare behandler det dårligt. Det er jo for sindssygt, det her. Så blev din tur også lige reddet der. Det skal jeg godt nok lige love for. Så er det minus 1200. Ja, og så trækker vi slynge fra bagefter. Og nu har vi tjekket den mange gange. Et halvt. Ja, 26,54. Ja, 26,5, ikke? Kan du spise lidt mere? Så er det minus 1200. Den 25,4. Nej, 25,3. Ja, 25,3. Kommer der! Ja, 45 kilo. Bare. Pause. Ja, men jeg har i hvert fald også en... Husk nu, hvad du plejer at gøre. Jeg giver ham en spand. Så skal du lige have... Jeg er nødt til at gøre det igen, jeg fik ikke billedet. Det må man altså gerne sådan noget. Hallo? Der er bare... Jeg sagde, når du brænder, så kommer du derovre. Jeg siger glad.